Jeg hader stjernekaster. Okay. Hej og velkommen til den her video. I dag der er det den 31. december, og det betyder, at det er nytårsaften. Det har været et mega fedt år for Røgvinderrapporten, og derfor så vil vi fejre det med at se tilbage på nogle af de fraklip fra vores gamle videoer i løbet af året. Så det håber jeg, at I vil nyde. Her kommer de. Hej og velkommen til Røgvinderop. Og jeg råbte rigtig meget. Han skal op på 7. Hvad laver du? Nej. Vi er blevet bestjålet. Puh, her sportskort er. Tak for det. Ej, dårlig. Puh, her dårlig bøs. FCF's landsmøde bliver hvert år afholdt på hår. Jeg venter lige lidt igen. I dag der skal vi spise sandkage med ekstra ost. Og vi kan bare sætte. Goddag og velkommen til Træer og Skov og Blade og Lege. Hej og velkommen til den her video. Er det det, du plejer at sige? Nej. Nå. Hej og velkommen til Røgvinderrapporten. Nå, det er det, vi siger. I dag. Vil du sige det? Du må godt. Vi skal lige have med scooteren forbi. Hej, ven. Hej, hej og velkommen. Okay. FDF ejer. Ja, lige et lille fraklip, så sidder man her ved film. Ja. Så kommer der bare en helikopter flyvende. Så er det sjovt, at man kan. Lige nu, der julehygger vi lige om landsmødet. Er det fordi, I tænker, der mangler noget hygge? Det er mest fordi, at vi skal filme 4 afsnit med jul, og vi har ikke rigtig tid til at filme juleafsnittet på et andet tidspunkt. Men det ved seerne ikke. Åh oh, nej, selvfølgelig. Så. Arrangeret af Magnus. Ved du hvad, vi har glemt, Martin? Har vi glemt? Vi skal lige have nogle ører på. Nej. Skal han dem? Ja. Okay. Vi mangler også kurven. Ej! F***ing lort! Så, Magnus, så er vi der. Det var godt. Er der mere? Har du den første? Den første? Jeg skal starte med noget. Nej. Det har jeg glemt, jeg hentede den lige. Åh, fucker. Tredje gang er lykkelig skræng. Og hvis I godt kunne lide videoen, så må I godt... Tak fordi I så med i den her video. Tak fordi I så med i vores... Hvorfor skal de jule? Selvom FDF er de rigtige mennesker at underholde. Ja. Det er meget sådan nazi vibes, jeg får herinde lige nu. At der sådan er underklasser og overklasser og de rigtige mennesker. Hvor mange sorte er der egentlig på den her, i den her liste her, når jeg kigger? Altså, der er godt nok ikke mange, synes jeg. 52. Det bliver en sjov fraklip. Yes. Så optager den heller ikke plads i lommen. Men lidt mærkeligt, når det er en lommelygte. Ja, men det er jo et spørgsmål om tilvænning. Nå, undskyld, det fanger jeg slet ikke. Det er rigtig sjovt at være det. Det synes jeg. Det skal du have. Hej og velkommen til Røgvind. Nå, jo, vi skulle have lavet vinterens trækkraft med en kano, men vi har ikke nogen kano. Hvad siger du? Vi kan danse lige i køkkendans. Kan man se, at vi ikke har sovet i mange timer? Jeg synes, det er mega fedt, at man lige har alle værktøjer lige ved sig. Så har jeg lige din skjorte på, fordi hvis du har skjorten på, så må du godt have den. Hvis du ikke har skjorten på, så må du ikke have den. Ej,
jeg ved det ikke. Martin Magnus, bare lige klip det ud. Jeg ved ikke, om det er rigtigt. Hej. Hej, og velkommen til den her episode. Min knækkede knæ. Hold op med at grine, min knækkede knæ. Jeg kan godt sige knæ. Knæ. Knækkede knæ. Nu regner det igen, Magnus. It's raining all the time. Man kan jo godt høre det. Så, shh. Hej. Jeg havde sygt meget hår i munden. Hvordan var den af igen? Jeg plejer også nogle gange at putte sukker i dejen. Det er det også. Er det det? Det har du jo selv gjort. Har jeg gjort det? Mm. Vi har lavet hver vores dej. Åh oh, ja. Er det? Vi vil nok lige klippe ud. Hallo und willkommen zu Rückwärmerapporten. Wir sind heute ein Weihnachtsbaumskonkurrenz. Hey! Stopp, Magnus! Stopp. Undskyld, mit badeværelse er lige ved at eksplodere. Ja, det kan jeg da godt høre. Hvad var det? Klip den røde ledning, Alberte! Det var meget hurtigt, synes jeg. Du nåede engang forlade rummet. Det er simpelthen 5 cm pakketape. Det behøver ikke lige komme med, Magnus. Det er ikke et krav, at man tror på Gud, for jeg kiggede ikke ind i kameraet. Det gjorde jeg ikke. Hey yo, hey yo. Tak. Hey yo, hey yo. Tak til alle jer derude, fordi I ser med i vores videoer. Og kan holde Martin ud på Martin. Skærmen. Hey yo, oh, oh, yo. Jeg prøver at snappe lyd fra dig. Nu er det blevet højere nu, Magnus. Du skal lige frame det, så jeg kan med. Ja. No, det er svært, det her. Video. Hvis I kan undvære, at jeg kommer ind. Det er dårligt. Husk at like og subscribe og tryk på klokken, så I får en notifikation. 3, 2, 1. Tak fordi I så med i den her video. Tak fordi I så med i den her video. Okay. Tak fordi I så med i den her video. Hvis I godt kunne... Dem har jeg jo valgt ud til dig. Nå. Hvor er det sødt af dig. Så er det nu, du giver mig klistermærkerne. De der klistermærker. Ligesom på landslejren. Jeg kan ikke give mine juleklistermærker væk. Så rører vores video jo. Ja, det bliver lidt mærkeligt, hvis du ikke giver mig dem. Ja. Fordi nu har jeg jo givet dig nogen. Det er jo det. Hej, og velkommen til den her video, hvor vi i dag er taget til... Hvad? Vi siger hej og velkommen til Røgvinder. Nå, jeg undskylder. Så nu gælder de bænker. Du skulle næsten prøve lige at filme herom, hvordan jeg sidder, inden jeg gør det her. Hej. Jeg fik lige lidt ondt i fingeren, så det får du også lige med på video. Nu. Det er hårdt at være kameramand selv. Nå, vi kan videre. Noget sejt. Filmer du? Men nu har vi det klip. Jeg ved, jeg kan ikke huske, hvordan jeg har startet de andre. Hej og velkommen til Røgvinderapporten. I dag, der skal I høre 10 facts. Der skal I høre i kredsbestyrelsen. Seniorerne fik i to. Au. Seniorerne fik... Au. Jeg lærte sammen to gange. Det gjorde jeg. Fik i 2016 stemmeret. Jeg var ved at vælte den her lampe. Men der kommer nogle gode fraklip. Du skal ikke filme det her.
Lad så bliver jeg ikke. Ej, min numse, den svider godt nok meget. Puha. Det er det, vi slutter på. Ja. Baggrunden, så kan vi også sådan sidde. At I så med. Røven og potten spiller over Teams. Det var mega fedt. Nu siger vi bare farvel. Hej hej. Hej og velkommen til... Nej, det var jeg ikke lige klar til. Jeg vil lige gøre mig skæle herovre til Magnus. Så. Husk at like og subscribe og tryk på klokken, så I får en lille... Jo ældre man bliver, jo dummere bliver man også. Jeg kan jo ikke komme op der. Så kan man lige... Not safe for work. Der var i hvert fald lyd i alfærdigt. Indtil de to kredse blev slået sammen. To forbund. Det var det højeste antal medlemmer, som de nåede at få. I 1973. Så Martin var sover i baggrunden. I 1993. Nej. Det er fordi, jeg ikke helt har forstået sætningen endnu. Men det er også Magnus, der har skrevet det, så det er ikke sikkert, det giver mening. Godt. Jeg laver altid den her kastearm. FDF. Jeg kan ikke huske, hvad jeg skulle sige. Man kan lave kanoner med dem her. Så man gør sådan her. Er du klar? Oh my god, ja. Jeg spørger ikke skyde den over i kameraet. Oh. Wow. Hvor de har computernet. Og lige nu er det dag, men det kører stadig. Så derfor blev FPF stiftet. Kan du huske det måske? Kan ikke meget huske det. Nå. Blå er det nye sort. Så det. I den her video er vi vild med sex. Det når den. Det er ikke en video, vi kan lave. Nej. Det er nummeret. Amelia er forperson på lejrbålet. Okay, Magnus, vi laver lige noget her. Jeg kalder det for FDF Bobben. Bobben. FDF Buffen. Nu skal du trykke den der ind. Det ved jeg ikke, om man må have sådan en, der låser faktisk. Ej, den var nemmere at trykke ind. Helt uden. Vi har taget lidt... Gabatiba. Okay, godt. Hej, der var jeg. FDF. Hej og velkommen til... Det er 20 grader udenfor lige nu, og jeg har uger vand derpå. Hej, og velkommen til Røvenrapporten. I dag er det blevet... Nej, vi prøver igen. Okay. Klar. Skal jeg så sådan her? Nej, du skal ikke. Fik du det på video? Gud, det var dumt det her. Det er jo ikke den sidste video, jeg skal lave for f***en. For batterier, de bliver skidte, hvis de bliver kolde. Ja. Det duer ikke. Så lige ned i soveposen. Lige ned i underbuksen. Ja. Det kan noget. Det er et godt trick. Eller et trick i hvert fald. Ja. Antallet. Så lige så meget brunkage, der er den skål, der er lige så meget brunkage her i hovedet begge to. Yep. Man må faktisk ikke noget her. Det er blackfacing. Det er derfor, de ikke sender pivs mere. Det er fordi, de har puttet brunkær i hovedet. Er det ikke sjovt? Så er vi nået til, at vi skal danse om... Lad os sige sig i bukserne. Stop! Skal vi vælte ned ad bænken? Det tror jeg ikke. Tak fordi I så med i den her video. Tak fordi I så med i den her video.
Jeg håber, I synes, det var nogle fede fraklip, vi havde fundet frem til jer. Vi glæder os rigtig meget til at lave en masse fedt content til jer næste år. Så vi ses bare i det nye år. Hej! Ej, hvor er det koldt.